I dag er vi samlet her på Kala. Vi har linket op med Visionary og MyBank. Jeg snakker lidt om min historie, de ting jeg laver ved siden af fodbolden, investering og så videre. Hvordan jeg ligesom har bygget min økonomi op. Har været i gang i nogle år efterhånden og er ligesom blevet skarpere og skarpere på det. TK fra Visionary er facilitatoren på det. Så har vi en ekspert fra MyBank, som ligesom kan give den uddannende del på det og lidt ned i detaljer, hvordan man rent faktisk kommer i gang. I wake up to fight for my yearning. Fear in my mind is a warning. Pray to the one you're relying. I've been wandering all day. Try to be fine, but I can't be. The noise in my mind wouldn't leave me. I try to get by, but I'm burning. I'm behind. My mind it runs. All these thoughts are troubling. Og det er ligesom noget, alle kan komme i gang med, uanset størrelse, om det hedder 500 om måneden, eller om det hedder 50.000 om måneden. Så det vil sige, ens tidshorisont er sindssygt vigtig. Ens risikovillighed er sindssygt vigtig.